Jeg sidder her med Emanuel Langhoff, som er yogalærer på Nata Yoga Center og også er arrangør af Yogadagen i år. Og Emanuel, jeg kunne egentlig godt tænke mig at spørge dig først og fremmest, hvordan du vil definere yoga? Yoga, det kan jeg jo næsten kun definere, eller jeg kan ikke definere det bedre end Patanjali gjorde det, at yoga er at stoppe alle mentale bevægelser i sindet, for således at opnå en tilstand af sammensmeltning med sit væsens essens. Så en yoga er at overkomme alle indre begrænsninger i sindet. Det kan være uønsket tilstanden af jalousi, eller tilstanden af manglende viljestyrke, eller selvtillid. Alle mulige indre problemer. Yoga er også at overkomme fysiske begrænsninger, altså helbrede sygdomme, og opnå en helbredelse både af krop og sind, således at vi kan opdage vores væsens sande natur. Netop det, at vi er perfekte væsener, vi er væsener, som har en indre tilstand af urokkelig glæde, af urokkelig harmoni. Alt det kan yoga vise os. Yoga gør intet andet end at skrælle de lag af, som forurener vores væsen, således at vores virkelige selv træder frem, som det er. Det er det, yoga hjælper os med. Så hvad er det for en form for yoga, at I praktiserer her på Nata? Jamen, vi praktiserer mange former for yoga. På begynderholdene, det der hedder intensiv yoga, studerer vi først og fremmest hatha yoga, som er de her fysiske positioner, som helbreder kroppen, som aktiverer energien i kroppen, men også aktiverer sindet, kan aktivere forskellige positive tilstande som kærlighed, intuition, intelligens, viljestyrke, vitalitet. Derudover så praktiserer vi også meditation. Vi giver forskellige teknikker til at ekspandere opmærksomheden fra det, der er det normale, begrænsede og værtslige, således at vi gradvist kan mærke nye og andre dybe sider af os selv. Udover det er der mange andre ting, som vi gradvist studerer. Det kan være farveterapi. Det kan være forskellige udrensningsteknikker, som hjælper os til at forstærke immunforsvaret, som hjælper os til at rense både kroppen, men også sindet. Og vi studerer koncentrationsøvelser, som lærer os at indgå via vores egen vilje i positiv tilstand, når vi vil. De terapeutiske aspekter af yoga handler rigtig meget om at lære ved hjælp af fokus og vilje at opnå de positive tilstande, som vi måtte ønske. Er det så forskellige kurser, man kan tilmelde sig til, eller hvordan foregår det? Altså, vi har forskellige kurser på Nata Yoga Center. Vi har intensiv yoga, som er grundkurset i yoga. Ja, vi har også det, der hedder hatha yoga eller basis yoga, som er en mere let kursus i yoga. Og så har vi også det, der hedder intensiv tantra, som er et kursus, som også bruger yogaøvelser, men som tager udgangspunkt i tantra. Udover det har vi også vi har mange andre kurser også, og workshops af forskellige slags. Så du har jo været med til at arrangere yogafestivalen, og jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide, hvordan I overhovedet kom på den her idé, at lave den her yogadag eller yogafestival. Vi kom på det, fordi at vi synes, der var en holdning i det københavnske yogamiljø, specielt når vi snakker om de mere traditionelle yogaskoler, om at den her holdning om de andre, det at være isoleret, og det er ikke engang at kende de andre. Og det synes vi egentlig var underligt, fordi vi praktiserer jo alle sammen yoga er på den samme vej, selvom vi angriber det forskelligt. Og så kom vi på den idé, at det var da fjollet, så hvorfor ikke i det mindste en gang om året have en dag, hvor vi mødes, hvor vi gør noget fælles, og hvor vi også laver venskaber på tværs af yogaskolerne, og hvor vi lader os inspirere af hinanden. Og
det blev så til yogadag, hvor vi valgte yogaskolerne imellem og invitere københavnerne frit til at komme og prøve de forskellige yogastilarter og møde de forskellige skoler og de forskellige lærere. Så ideen er netop, som vores slogan siger, enhed i mangfoldighed. Fordi det er yogans natur, og har altid været det, at der er i yogaen selv så mange forskellige grene, som passer til så mange forskellige menneskelige temperamenter. Og så er der selvfølgelig også de forskellige skoler, som også passer til forskellige mennesketyper og temperamenter. Men selvom at vi så også er forskellige, så har vi altså også noget, som er det samme. Og det er det, vi også nogle gange skal fokusere på, at yogaens væsen, den finder vi i alle skoler, og derfor har vi måske i virkeligheden nok mere til fælles, end at vi er forskellige. Så det er 3. år i år, at yogadagen løber af stablen. Har I set en udvikling gennem årene? Ja, altså det første år, der kan jeg ikke huske, der var vi også, Nata Yoga Center og en anden skole måske. Der var ikke så stor åbning for det. Det næste år, der var vi så 4 yogaskoler, og i år er vi så 6 yogaskoler samlet, så der er en udvikling. Men i år er der også flere publikum, der kommer flere folk og prøver de forskellige ting. Så man kan godt mærke, at det begynder at blive en tradition. Og feedback også fra de skoler, som ikke er her, for mange af de traditionelle skoler i København, er, at de vil gerne være med til næste år. Så der begynder at ske en opblødning, en større åbenhed skolerne imellem. Og det er rigtig godt, fordi ellers ender vi jo der, som det sted, som vi kender fra visse religioner, at vores vej er den eneste rigtige, og de andre på afveje, og vi har ikke noget med de andre at gøre osv. Så derfor er det, synes jeg, det er virkelig vigtigt, at skolerne mødes og kan lave ting sammen. Og det er der, vi er på vej hen. Har I ellers en fremtidsvision, eller er det fremtidsvisionen? Altså fremtidsvisionen er først og fremmest at skabe en yogafestival, som er meget større end den er nu, ved at få resten af skolerne med og lave en yogafestival, som måske kører over 2 dage eller 3 dage. Og udover det, så kunne vi godt tænke os, og det har vi også snakket om, at lave andre arrangementer eller projekter af spirituel karakter, skolerne imellem. Så det er kun kreativiteten, der sætter begrænsning for, hvad det kan blive til. Så har du til sidst et godt råd til en person, der endnu ikke har prøvet at praktisere yoga, er lidt nysgerrig over for det? Ja. Lad den her nysgerrighed lede den person, selvfølgelig. Og prøv måske forskellige skoler, og finde ud af, hvad der passer bedst. På den måde, så kun gennem handling og praksis, kan vi vide, hvad der er godt for os selv. Fordi yoga er baseret på praksis og erfaring. Derfor er det en indre videnskab. Så kun ved at afprøve de forskellige teknikker, kan vi mærke, hvad yoga kan gøre for os. Okay, mange tak. Og vi vil selvfølgelig sige tak for, at du både har deltaget som underviser her på yogadagen med en workshop, men også for det gode initiativ. Så mange tak. Det er også der siger tak.